tredje igen fra Teknik- og Miljøudvalget, og jeg giver ord til formanden Morten Frank. Ja, tak for det. Jamen, her er der jo tale om, at en ansøger ønsker at etablere et mindre dyrehold med tilhørende en miljøgodkendelse naturligvis for at kunne etablere det. Som et led i at etablere det her mindre dyrehold, er der et ønske om, at der skal opføres en bygning til at huse de op til 30 dyr, der nu ønskes, der skal være. Det er jo normalt ikke en sag, der havner på det politiske bord. Hvorfor gør den så det alligevel? Jamen det gør den jo fordi, at det ønske om at etablere en bygning, jamen det kan faktisk, han har sagt, kun lade sig gøre, hvis det ligger på et barmarksprojekt. Altså at der er ikke mulighed for at etablere det i forbindelse med eksisterende byggeri i forhold til at overholde den gældende lovgivning. Og derfor så er der kigget på en alternativ placering væk fra eksisterende byggeri, og det er jo det, der betegnes som et barmarksprojekt. Men når der er tale om et barmarksprojekt, ja, så kræver det, at den kommer forbi det politiske niveau, og derfor har den her sag startet i Teknik- og Miljøudvalget her i august måned. Så er det jo sådan, at det vi alene skal tage stilling til i Teknik- og Miljøudvalget, det er, hvorvidt at vi kan godkende, at der arbejdes videre med den placering, der nu er foreslået. Og hvis vi kan det, ja, så vil det forslag så blive indarbejdet i den videre proces, der måtte være med at udarbejde en miljøgodkendelse, som naturligvis har helt sin egen høringsproces. Det, der jo selvfølgelig er vigtigt at kigge på, når man skal godkende en placering af en bygning, det er også, som det jo helt fremgår af den her ansøgning, nemlig at der er et ønske om at etablere den, eller placere den 7 meter fra det tætteste naboskab. Det er sådan, at under normale omstændigheder, så kræver det, at der er 30 meter til nærmeste skel, for at det kan etableres. Så fremgår det af dagsordenspunktet, og det er jo faktisk lidt essentielt i den her sag, nemlig at det er oplyst, at der er søgt om dispensation for afstanden til naboskab. Og det lægger i hvert fald flertallet i udvalget ret meget vægt på, at jamen, så er der jo en accept for, at den kan placeres tættere end de 30 meter. På grundlæggende er det sådan set ikke så for mig at se så væsentligt, om den holder de 30 meter under forudsætning af, at parterne er enige. Og parterne her, det er jo ansøgerne ønsker at opføre den, og den nabo, der så skal, hvad kan man sige, acceptere tåle, at den kommer til at ligge tættere på end de 30 meter. Det sker jo fortsat mange steder, men det sker alle steder under forudsætning af, at de parter, de kan blive enige, eller er enige om det. Det tog vi faktisk som en forudsætning, at det var de, da vi godkendte det projekt her, altså godkendte, at der kunne arbejdes videre med den her placering. Så er det jo sådan, at senere i den proces, så tilgår der rent udsagt ny viden både for Nordens Kommune, men jo også for den samlede kommunalbestyrelse, fordi at også den skrivelse fra den pågældende nabo tilgår os som kommunalbestyrelse, hvor der jo klart gives udtryk for det modsatte, nemlig at der ikke er en accept af, at den etableres tættere end det loven foreskriver, altså 30 meter. Og så må man sige, så synes jeg jo egentlig, at sagen vender fuldstændig på en tallerken. Og så synes jeg egentlig ikke, fordi det grundlæggende mener, at man må kunne have den sikkerhed som borger, at skal en bygning tættere på ens matrikel, så kræver det, at borgeren selv accepterer det.
Og i det tilfælde, som jeg sagde tidligere, at man gør det, så har jeg ingen problemer med at imødekomme en dispensation på det område. Men det er jo bare ikke tilfældet her. Derfor havner, eller det er jo ikke derfor, at sagen havner her. Den havner jo her, fordi der er et ønske om at diskutere den i kommunalbestyrelsen, og fair nok for det. Og jo sådan set jo egentlig meget relevant, når der er kommet den her nye viden. Så med den nye viden, der er her, så kan både Venstre og også Danmarksdemokraterne ikke længere støtte den indstilling og beslutning, vi havde tilbage i 12. august 2026. Så rent sagt, ansøgningen kan ikke længere imødekommes. Men nævnte begrundelse. Tak for det. Så er det Lars Olsen fra Danmarksdemokraterne. Værsgo, Lars. Ja, tak for det. Det er det ikke, fordi at jeg vil gentage, hvad formanden har sagt, men jeg har jo også været med på det møde, og fra at egentlig have en god mavefornemmelse. Der var ikke nogen kommentarer til det, og projektet synes jeg egentlig var godt med lavet til kiggen, og der var ikke noget gyldetransport, og der var ikke noget plansilo, så jeg synes ikke, det var et godt projekt. Og det vil blive oplyst om. Det synes jeg, der var ingen kommentarer til det fra beboere eller naboer eller pårørende eller noget af naboen. Det var der jo også en aftale om. Det var vist på plads, men så er der så sket noget mellemtiden i den forløbende uge her, og lidt længere tid. Så vi Danmarksdemokrater, vi tager også, eller vi kan ikke godkende til det ansøgningsfri og denne placering. Så det er sådan, det ligger. Tak. Tak for det, Lars. Så er det Kasper Solberg fra Socialdemokratiet. Tak for det. Da sagen var på teknik- og miljøudvalgets dagsorden, så synes vi fra Socialdemokratiets side også, at den kaldte på en række spørgsmål. Og i forlængelse af det var det naturligt, at vi købte os lidt længere betænkningstid og mulighed for lige at få svar på nogle af de spørgsmål, og tak for både alle de kommentarer, der er kommet fra borgere, men ikke mindst også til det uddybende materiale, der er kommet fra forvaltningen i de forgangne 14 dages tid. Det ændrer ikke på, at Socialdemokratiet, der kan vi ikke godkende projekter af den her kaliber alene, fordi den går ind og ønskes opført inden for en kystnærhedszone, hvor vi i vores kommuneplan 2021-2033 har udpeget området til uforstyrret landskab. Et større sammenhængende landskab, som delvis området udpeget som lavbundsareal. Så vi kan heller ikke bakke op. Tak for det, Kasper. Så er det Bo Jacobsen fra Det Radikale. Værsgo. Ja, tak. Jamen, det er jo glædeligt, at Venstre og Danmarksdemokraterne nu også har ændret indstillingen til det her projekt. Og jeg er glad for, at vi sammen med Socialdemokraterne benyttede chancen for at få det her i kommunalbestyrelsen. Jeg er stadigvæk forundret over, at man synes, det er en rigtig god idé at bygge en instans så tæt på det strandsbeskyttelseslinje på 300 meter. Der er den kun lige uden for den der, og det ligger jo i kystnærhedszonen, som ganske vist rigtig meget på Nordfyn gør. Men at man opfører den i det åbne land, som de egentlig primært ønsker at friholde for byggeri. Og så for at gøre det komplet, så er der også en del af det, der ligger på lavbundsjord. Og jeg synes jo, fordi man kan dispensere, så er det jo ikke sikkert, at man nødvendigvis skal dispensere. Så jeg er glad for, at projektet er standsligt indtil videre. Tak for det, Bo. Så er det Marie Højgaard fra Liberale Alliance. Jeg vil tilslutte mig koret af glade kommunalbestyrelsesmedlemmer. Og særligt fordi jeg ikke sidder til teknik og miljø, så jeg ved jo ikke, hvad der er blevet sagt og gjort, og hvad der er blevet diskuteret i almindelighed. Men egentlig et godt eksempel på, at man kan være utilfreds med løbsagens kommunalbestyrelse, så det bliver til alles vidne. Og jeg har også noget med alle andre kommunalbestyrelsesmedlemmer. Det er meget udfoldet materialer, notat fra forvaltningen omkring den her situation. Hele det notat svarer på de spørgsmål, så det stadigvæk glider i retning af, at indstillingen skal godkendes. Så, man skal ikke beskylde hinanden for noget, men jeg tror, at man må give formanden for teknik og miljø en tidspræmie for at redde den på målstregen. Fordi det her, det er et eksempel på, at administrationen har indstillet noget, som man har kørt med på 6 dispensationer. Og alene af den grund er jeg glad for, at den havner her til KB,
For det er ikke den form for præcedens og praksis, vi skal lægge for i vores kommune, hvor der skal udvikles i områder, som med det blotte øje kan ses er sårbare. Så jeg er enormt glad for, at systemet har virket, og at det, man så mener er en uformel nabohøring, hører med til en ansøgning. Det synes jeg mangler at se et notat omkring, at det er lovpligtigt, at man skal være gode venner med sin nabo for at kunne ansøge om noget. Men lad os være enige om, at det ikke er en høring, for den vil jo ligge noget senere. Men bare fordi man ikke bor på Nordfyn eller er bedste venner med sin nabo, så er der alligevel en proces, som forløber, som det skal, og jeg er rigtig glad for, at det her projekt indtil videre, at den placering indtil videre, jo 7 meter fra naboskab af standsen, som det er i dag, så der skal det godkendt. Tak for det, Marie. Så er det Jens Yngård fra Dansk Folkeparti. Værsgo. Jeg havde jo egentlig ikke tænkt, at jeg skulle sige så meget, og så lige lidt alligevel. Vi er jo ikke repræsenteret i teknik- og miljøudvalget, så vi har ikke haft mulighed for offentligt at tilkendegive vores holdning til det her projekt. Men det har været et pænt nej tak fra starten, fordi de 6 dispensationer kunne vi overhovedet heller ikke se os ind i. Så vi er egentlig også glade for, at du har løftet her. Vi er også rigtig glade for, at du stopper den her, Morten, som du gør i ren ordentlighed. Og så vil jeg egentlig også bare, lidt i forlæg til det du siger, Marie, sige tak til alle de kræfter, der har rejst sig derude lokalt. Jeg bor lige midt i det hele. Jeg ved, I har brugt uendelig mange timer på at rejse jer. Så det har jeg også rigtig stor respekt for, så tak for det. Tak for det, Jane. Så er det Anne Sivers fra SF. Værsgo. Jamen, jeg vil jo rejse mig i kor som alle de andre og sige, at jeg er rigtig tilfreds med, at den her sag den er stoppet og faldet. Og jeg er jo rigtig glad for, at Radikale og Socialdemokraterne løftede den. Fordi det viser jo, at 14 dage kan man blive meget klogere i. Med alle de skrivelser, vi har modsat, og tak for dem. Og det store materiale, som vores forvaltning har lavet, det synes jeg er rigtig dejligt. Og så er nok, eller vi er på linje med også Marie, der siger, at 6 dispensationer for overhovedet at få lov at lave det her. Det havde jeg også været meget herfra. Så tak for det. Tak for det, Annelise. Så er det Morten Andersen. Jeg havde egentlig bare glædet mig over, at den her bilpræmie nu måtte være. Den her ikke ventet at få. Nej, jeg skulle til sige, jeg synes faktisk godt, man kan lære noget af det her, og det som jeg tænker, at også vi får en drøftelse om også med vores forvaltning omkring, det er jo netop, at når man har det, og nu tænker jeg altså ikke, der kommer mange af den her slags sager, men det er jo, at man er helt sikker på, inden at man sender op til det politiske niveau, og man så har afprøvet, hvorvidt der rent faktisk er en accept fra en nabo, eller at der ikke er. Det er sådan set et ret væsentligt forhold i det her. Og det her betyder jo reelt, at vi dermed stopper den her proces tidligere, end den ellers ville have været blevet stoppet. For jeg er ikke i tvivl om, at det projekt her havde aldrig blevet realiseret, fordi så havde den her oplysning jo godt kommet senere, at der ikke var en accept fra naboen. Så jeg synes, det er spild af mange gode kræfter fra alle parter, vores forvaltning, ansøger, og den bekymring, jeg kan forstå, der har været derude, jamen den kan I så aflyse på baggrund af det her. Men rigtigst er det, at vi selvfølgelig tager ved lære af, når vi kan gøre ting anderledes, og det tænker jeg, at det er et naturligt udløb af den her sag. Tak for det, Morten. Så har jeg Annelise Sivers på listen. Er det en fejl, Anne? Ja. Så tror jeg, at jeg har ikke flere på listen nu, men så tror jeg, at jeg kan konkludere, at kommunalbestyrelsen beslutter ikke at give tilladelse til det ansøgning.